ikke knæk. En eller lige før, så havde jeg lavet en YouTube-video med en af mine venner. Og han har lige lagt den ud. Gå ind og følge ham. Så det er ham. Men du må meget gerne trykke på den røde knap ned. Og skrive en kommentar og like videoen. Hej hej.